Jeg har opgave 15 om differentialregning. Jeg vil komme ind på differentiabilitet og differential quotient. Differentialquotienten er f af x i x anden og toppunkt ved hjælp af differentialregning. At en funktion er differentiabel vil sige, at man kan finde hældningen på tangenten i et givet punkt. Det er kun de differentiable funktioner, som vi kan differentiere. Differentialquotienten det er hældningen på en given funktion. Og man kan finde hældningen af et givet punkt. Man kan fx differentiere. Vi kan give et eksempel ved at finde differentialquotienten. Hvis vi har f af x 4 anden, så skal vi så sige 4 gange 2, for vi er jo 2 taget ned. Og så siger vi, har vi vores anden til minus, så vil vi med 1. Så det giver f mærke x er lige 8x i første, eller bare 8x. Så vil jeg finde differentialquotienten af f af x er lige x i anden. Så jeg skal op her. X anden vil jeg så vise, at det er f mærke x er 2x. Hvad vi starter med, det er at tegne vores graf, som ser således ud. Så vil vi så tegne 2 punkter til at starte med. Så tegne x0, som er her. Og så vil vi tegne x0 i anden, da det jo er x i anden, vi skal finde. Så har vi vores tangent, som går igennem her. Men da vi skal finde hældningen, kan vi ikke gøre, vi skal finde hældningen, og det kan vi ikke gøre med et punkt, for det kræver 2 punkter, som vi kan se for hældningen for en ret linje. Den formel for hældning som ret for en ret linje ser sådan her ud. Y anden er y2 minus y1 over x2 minus x1. Så vi skal have et til punkt. Det er derfor, vi laver en sekant. Så vi tegner et til punkt, som vi kalder x0 plus h. Og heroppe kalder vi det x0 plus h i anden. Så kan vi så bruge den. Og tangenten den kører sig sådan her. Og vi kan så bruge den til at finde hældningen. Så hvis vi lige går herover, så kan vi lige skrive det op. Det kommer til at se sådan her ud. X kant. Her. Det kommer til at hedde x0 plus h i anden minus x0 i anden over x0 h minus x0. Og som man først kan se, så går de her to x0 ud med hinanden. Så det her er tilbage. Så skal vi have opløst vores parentes, og det gør vi med den første kvadratsætning, som ser sådan her ud. A plus b i anden er lige an plus bn plus 2ab. Og når man så gør det og får oplyst parentesen, kommer stykket til at se sådan her ud. Anden, 2n, 2 h minus x anden, og så over vores h. Så kan man så se, at der er x0 i anden her, x0 i anden her. De kan så gå ud med hinanden. Så har vi så det her stykke tilbage over h. Så vi har h i anden plus 2x0 plus h over h tilbage. Hvad vi så skal gøre, det er, at vi skal dividere h på begge sider. Så vi dividerer først h med h i anden med h, og så 2x0 plus h med h. Kommer til at se sådan her ud. H i anden over h plus 2x0 plus h over h. Så kan man se, at h i anden divideret med h, det giver h. Og 2x0 plus h over h, der går de to h ud med hinanden, så det ser sådan noget 2. Så går h også bare ud, så det bliver h plus 2x0. Og hvis vi så går tilbage til den her, så vil vi lade vores sekant gå mod vores tangent, altså vil vi lade h gå mod 0.
Så h forsvinder, og vi ender op med at finde hældningen af vores tangent i stedet for vores kant. Så vi skriver nu a tangent er lig 2x 0. Så vil jeg så finde toppunkt ved hjælp af differentialregning, og det kan man gøre i 3 trin. Til at starte med skal man differentiere. Trin 2 er at bestemme x, og trin 3 er at bestemme y. Så hvis vi tager et eksempel, vi har en formel af en ligning, der hedder x lig 0 og 5x anden minus 10x plus 6. Og vores trin 1, det var at differentiere. Så vi skal starte med at finde f af x. 0,5x i anden, det vil give 1x, eller bare x, så jeg læser bare til ud. Minus 10x, der vil x gå ud, så det bliver minus 10. Og 6 vil gå ud, da det er en konstant. Så vores f-mærke x er lig x minus 10. Trin 2, det er så at bestemme x, så vi skal sætte vores x, det er vores f-mærke x er lig 0. Så den kommer så til at se sådan her ud. X minus 10 er lig 0. Så kan man så prøve at se, hvis man er 10 minus 10 over på den anden side af ligningstegnet, så vil der stå x er lig 10. Så har vi så det første punkt på vores toppunkt. Ja, i hvert fald x-koordinatet som vores toppunkt. Trin 3, det er så at bestemme y, så vi sætter vores x-værdi, som er 10, op i vores oprindelige funktion. Og det kan vi så gøre herover. Så vi sætter 0,5 gange 10 i anden, minus 10 gange 10 plus 6. Og det vil så give 156. Og det er så vores y. Så vi har altså fundet toppunktet for vores form af vores program. 10,156.